Hej. I dag skal jeg lave et sæt øreringe, hvor vi har et facetled i midten og en ferskvandsperle. Det man skal bruge, det er en ørekrog, et facetled, hvor jeg har valgt et grønt led med glas og en ferskvandsperle og en perlestav. Hvis du ikke har lavet smykker før, så kan jeg anbefale dig at købe perlestaven i en størrelse, der hedder 0,5-0,7 mm. For at kan lave sådan et sæt øreringe, skal du bruge en fladtang, en rundtang og en skævbider. Det vi gør først, det er at tage perlen og sætte perlestaven i. Sådan der. Og så laver man simpelthen et lille øje på perlen eller perlestaven. Så kommer det til at se sådan ud. Så tager man sit facetled. Og da det her facetled, det ikke har et øje, man kan åbne, så vælger jeg at binde de to led sammen med det samme. Det vil sige, at jeg sætter ledet på nu. Sådan der. Og så tager jeg min rundtang og sætter imellem facetledet og ferskvandsperlen. Og så tager jeg fat i perlestaven og drejer. Og så holder jeg her. Og så drejer jeg simpelthen og flytter kun tangen hver gang. Så jeg ligesom vrider mine hænder imod hinanden. Så. Og så er det bare at køre rundt, indtil man synes, man har den vikling, man godt kan lide. Sådan der. Så ser mit sådan der ud. Og så klipper man det overskydende af. Så. Så tager man sin fladtang og lige får det sidste af perlestaven ind, så der ikke er nogen, der river sig på øreringen. Så enten sådan der. Så skal det her sådan set bare sættes på en ørekrog, som vi har her. Og den vælger jeg at åbne med min rundtang, så man ikke ødelægger materialet. Sådan. Og på med facetled. Og så lukker jeg igen med rundtangen. Så fik vi simpelthen et sæt ørering her med ferskvandsperler. Sådan der. Og god fornøjelse. Hej.